hvornår og hvordan startede udviklingen af Cubic op? Ja, det er jo en lidt lang historie, kan man sige. Ja. Ecomove bygger faktisk på en udvikling, som Mikkel Sten Petersen har lavet tidligere. Og nu sidder vi så her på kontoret, og den står lige herovre bagved. Det er et letvægtskøretøj, men den er så på en lidt mere traditionel motor. Det er en motorcykelmotor, der sidder inde, og bilen den vejer 300 kilo. Den kan køre fra 0 til 100 på 3 sekunder, og den har sikkert også 300 km i timen på toppen. Så det er, hvad kan man sige, det var der, hvor Mikkel startede. Og på baggrund af den, der er Ecomove opstået. Ja. Og det er Mikkel, der er idémanden bag ved Ecomove. Så det var ham, der var idémanden bag Ecomove, var det så også ham, der var idémanden bag Cubic? Ja, det kan man godt sige, det er. Ja. På det tidspunkt, hvor vi stiftede Ecomove, der var opgaven, det var ligesom at udvikle en elbil helt fra bunden af. Og det var sådan en aftale, der var med investoren, der kom ind på det tidspunkt, som hedder Enseo. Dengang hed det Energi Horsens. Det er sådan en virksomhed, der er stiftet i forbindelse med, at man lagde nogle forskellige elselskaber i Østjylland sammen. Så stiftede man en fond, der hed Energi Horsens, som investerer i små opstartsvirksomheder. Og de var på det tidspunkt, og det er de stadigvæk meget interesseret i, e-mobilitet. Så man besluttede, at man skulle lave en dansk udviklet elbil. Hvor og hvordan foregik så hele processen? Altså jeg kan se her sådan stort et værksted, så det må være her. Nej, vi startede faktisk ikke her. Vi startede i en lade i nærheden af der, hvor Mikkel bor. Og hjemme på Mikkels køkkenbord også. Og hvis man sådan kigger lidt rundt omkring her i kontoret, så kan man også se, at der står nogle lærermodeller og forskellige ting. Så bilen er bogstaveligt talt udtænkt på et blankt stykke papir, og så er den langsomt blevet til på baggrund af nogle computermodeller og på baggrund af nogle fysiske modeller. Og efter at man var kommet til det sted, efter vi var kommet til det sted, fordi jeg kom faktisk ind i Ecomove relativt kort efter stiftelsen, da man så var kommet til det sted, hvor man var enige om, hvordan den skulle se ud, så begyndte vi at bygge en model i fuld størrelse. Og den blev faktisk bygget i laden i nærheden af, hvor Mikkel bor. Ja. Og så den næsten færdige bil, den kunne ifølge Jyllandsposten køre næsten 300 km, eller omkring 300 km. Ja, på en opladning. Ja, på en fuld opladning. Ja, man kan sige, at der var nogle grundtanker i det at bygge en bil, der præcis ser sådan ud. Hele oplægget, det var, at man ville have en elbil, en by-elbil. Og tanken med en byelbil, det var, at den skulle være rigtig lille, så det var nem at parkere og nem at komme rundt med. Men der skulle være meget plads inde i bilen, sådan at der kunne være mange mennesker derinde og meget gods. Altså man kunne have sine varer, eller man kunne have alt muligt med i bilen. Men nogle af de kriterier, der var omkring den her elbil, det var også, at den skulle være energieffektiv, og så skulle man ikke køre og lade den op hele tiden, eller man skulle ikke lade den op hele tiden. Så der besluttede vi os for at lave en rækkevidde på 300 km. Og det var relativt meget, og det er stadigvæk relativt meget. Og den bil, vi så har bygget som den seneste prototype, den kan rent faktisk køre 300 km på de batterier, der var udtænkt fra starten. Men fordi vi kan skifte batterierne ud med en nyere teknologi, så kan vi faktisk bytte batterier i, så den kan køre væsentligt længere end 300 km. Hold op. I havde også sådan et helt unikt karosseri, og Cubic havde også mange banebrydende firehjul. Ja, teknologier, ja. Ja, hvorfor kunne I ikke få en produktion i gang? Ja, det er der mange gode grunde til. For lige at tage nogle af de der spændende teknologier, der var i Cubic, og stadigvæk er i Cubic, så er det sådan, at det er faktisk det, vi lever af i dag. Det er nogle af de udviklinger, der er lavet undervejs i opbygningen af prototypen på Cubic.
Hele chassiset er bygget i noget letvægtsmateriale, som man normalt ikke bruger i bilindustrien. Men det er så noget, vi har udviklet undervejs. En anden af tingene, det er, at fordi vi i den her Cubic-bil skulle have så meget plads inde i kabinen som muligt, så udviklede vi et system, hvor man stoppede elmotoren, som driver bilen, ud i selve hjulet. Og chassis og hjulmotor, det er faktisk de to ting, vi arbejder med i dag, og både forsøger og sælger til kunder rundt omkring i verden. Og det er bogstaveligt rundt omkring i hele verden. Hvordan står det så til med Cubic-projektet lige nu? Er det hele spil som selve bilen, der skal i produktion? Bilen er parkeret. Ja. Og det er den, fordi der stadigvæk er mange gode ting i Cubic, og vi får faktisk en del henvendelser på, ikke kun at privatmennesker vil købe en Cubic-bil. Der er mange, der godt kan lide konceptet omkring, men faktisk også virksomheder, der godt kunne tænke sig at sætte den i produktion. Så derfor så siger vi, at vi har parkeret den og sat den lidt til side. Den er ikke spildt, fordi vi bruger den til at demonstrere vores teknologier. Men vi er også nødt til at indrømme, at det vi startede på for 6 år siden, der har været en udvikling undervejs. Vi er blevet klogere. De teknologier, vi udviklede til Cubic, dem har vi forbedret. Så vi har faktisk en ny version på vej, som vi tilfældigvis kalder Cubic Mini. Og ideen af den er lidt den samme, en kompakt bil, men den her gang der har vi gjort den ultra let og faktisk også ultra sikker. Det der er en af vanskelighederne ved at producere elbiler eller producere biler generelt, det er, at der skal frygtelig masse penge til. En af de ting, der koster mange penge, det er sikkerhedsudstyret i bilen, airbags og sikkerhedsseler osv., fordi den skal godkendes. Det samarbejder vi så med nogle store internationale koncerner om at udvikle til den nye Cubic. Og det ender vi så op med at have et nyt demonstrationskøretøj om cirka 1,5 år. Så man kan sige, at fremtidsplanerne af Cubic, det er mere en Cubic Mini? Fremtidsplanerne for Ecomove er, at vi sælger vores teknologier til andre, der gerne vil bygge biler lettere biler, sikrere biler, stærkere biler, og så også med elektriske drivlinjer. Det er fremtidsplanerne for Ecomove. Fremtidsplanerne for Cubic, ja, det kan jeg ikke afsløre på nuværende tidspunkt, men de kunne godt være, at der måske kom et køretøj, der kunne køre på vejen. Det lyder spændende. Det er meget spændende. Så siger jeg tusind tak, fordi at vi kunne lave det interview, og vi skal held og lykke i hvert fald. Tak skal du have. Godt.